Ja, nu har jeg fået indført robotkamera i studie 12. Nu mangler jeg noget til studie 14. Kan vide, hvad det skal være? Jamen, hvad er det, der sker? Hvad sker der? Åh, rolig, Christian Rode. Mit navn er Bowie. Jeg tror, jeg har noget til dig. Værsgo. Hvad fanden er det for noget? Den er fed. Det er en Super Technodolly 7633. Den mest pålidelige kran i verden. Kun 4,5 millioner kroner. Hold da helt kæft, den er jo smuk, mand. Men vis mig, hvad den kan. Ja, nu skal du se. Den kan alt. Erstatte 20, mand. Den kan svinge, den kan skyde, den kan virtuel grafik. Den er driftsikker som intet andet her i verden. Pas på! Hold da. Dejlig maskine, ikke? Du har en vedligeholdelseskontrakt med, tror jeg nok. Hvad siger du? Det må jeg sige, Boge. Jeg skal have sådan i studie 14. Nu! Kom, lad os gå. Ja, du, jeg skal lige til samtale på TV2 her. Du så er det godt, men husk at skrue op på kontrakten først, ikke? Mit navn er Adam Holm. Velkommen til Deadline. Vi har Sørine Godfredsen og Kai Die Bach i en debat om Søren Kierkegaard. Du lægger ud, Sørine. Ja, jeg synes, at Søren Kierkegaard er fantastisk. Ja, det er noget. Vedligeholdelsesaftale. Mwah! Mwah! Mwah!